Før jeg begynder dette sidste foredrag, vil jeg gerne bringe dem en meget kærlig hilsen fra Martinus. Jeg håber, at det engang skal blive sådan, at de også får ham herind. Jeg har igennem de tidligere foredrag, som jeg ganske kort vil søge at give dem et indtryk af. Søgt at vise dem hovedlinjerne i hans arbejde. Jeg har gentagne gange vist dem dette symbol over deres, eller det levende væsens, evighedslegeme. Det er et uhyre vigtigt symbol, fordi et hvert menneske på et givet tidspunkt stiller sig selv spørgsmålet: hvem er jeg egentlig? Læg mærke til, at i denne korte sætning dominerer udtrykket jeg. Der er et noget i os, en centrumsfornemmelse, vi udtrykker ved dette jeg. Og Martinus viser os, at dette jeg er tilværelsens virkelige faste punkt. Jo mere man bevidst man bliver i dette jegs regulære eksistens uden for det skabtes område, desto større overblik over livet vil man få. Langt de fleste mennesker begår nemlig den fejl, og det er jo resultatet af det rent materialistiske verdensbillede, at de forveksler deres bevidsthed, og i virkeligheden her næsten deres fysiske hjerne, med dette jeg. Jeg vil gerne, så stærkt det overhovedet er menneskeligt muligt for mig, understrege for dem, at der er en meget, meget stor forskel mellem deres jeg og deres bevidsthed. Deres bevidsthed er en skabt ting. Deres bevidsthed er noget, de skaber. De har perioder, hvor de åndeligt ligesom ligger brak og er gået i stå. Så har de andre perioder, hvor kræfterne flammer igennem deres bevidsthed. Og disse flammer udstråler fra dette jeg. Udstråler fra det skabende princip. I dem udstråler fra noget, som jeg nu igennem adskillige foredrag har prøvet at give dem et første indtryk af. Udstråler fra spændingen mellem de i deres kosmiske struktur eksisterende to seksuelle poler, det maskuline og det feminine princip. Jeg gerne bede om det næste symbol. Og jeg har nu gennem flere foredrag søgt at vise dem, at hvis denne spænding har overspænding enten til det maskuline eller det feminine i deres sjælelige struktur, vil deres bevidsthed være tilsvarende begrænset. Det er ikke altid så rart at skulle sige, at en rigtig mand åndeligt set på en måde er en sølle skabning og tilsvarende en rigtig kvinde, hvorved man altså forstår en he-mand og en she-kvinde. En he-mand, en mand, hvis hele bevidsthed udstråler maskulin logik i en sådan grad, at det rent menneskelige i hans natur har måttet træde i baggrunden til fordel for denne selvkoncentration, til fordel for denne overvældende jeg-fornemmelse, udtrykt vel nok i en af de dristigste sætninger, der nogensinde er skabt. Jeg, manden, skabningens herre. Det sidste har vi jo svært ved at tage alvorligt, jo dybere indsigt i livet vi får. Men en sådan mand, han vil tage den sætning meget alvorligt. Han vil tage den dødsens alvorligt. Og hans tilværelse vil blive rystet og chokeret. Om det var muligt at forklare ham, at det ikke er sådan, som han tror. Men netop i kraft af selve på konstellationen, er det ikke muligt, og jeg beder dem afholde fra dem fra et hvert forsøg derpå. De vil uundgåeligt komme til kort.
fordi denne snævre horisont, som man møder hos hanvæsenet og hos hundvæsenet, er jo disse væseners værste fjende. Men de er også deres bedste ven. For sjæle i små sko, de har det ganske godt. De ved jo alting. Alt kender de. Læg de mærke til sådan en type, enten det nu er en mand eller en kvinde, det er mest at træffe hos mænd, fordi livet nu engang har indrettet det sådan, at det blev manden, der skabte denne verdens ydre ramme for os, og derved også hans enorme selvovervurdering. Og når man hører et menneske sige, det er nu min mening, omtrent med samme betoning, som de siger, det er min kone, og min bil, og min villa, eller om de går op på et meget højt plan og brøler ud over en 100.000-tal forsamling, jeg er Tyskland. De står, da de har hørt det. Mange af dem har gennemlevet en tidsperiode, hvor de har oplevet mænd identificere sig næsten med Gud selv. De vil altså se, at denne specielle maskuline struktur er farlig, farlig for individet, farlig også for samfundet, og det samme gælder den rent feminine struktur, som jo danner en bevidsthedstilstand, som er meget afvigende fra den menneskelige. Når jeg før sagde, at det også kan være en lykkelig tilstand, mener jeg, at sådanne små bevidstheder jo ikke tynges af de problemer, som hører de voksne menneskers verden til. De vil se, at de har sorger, men i lyset af en højere verden, må man betegne disse sorger som kyllinger. Sorger, det er det ikke for disse væsener selv, men det er det set fra et højere plan. Det er uhyre vigtigt, at de er vidne om, at de, som skaber af deres egen bevidsthed, løber en dyb risiko, om de følger egoismens slagne vej. Den, som reguleres indefra dem selv, er, at alt, hvad de fornemmer som behageligt og godt, at just det er selve sandheden. For de må gøre dem klart, at når Martinus anvender udtrykket, at det jordiske menneske er en såret flygtning imellem to riger, så understreger han dermed, at jo længere flygtningen er kommet frem ad vejen, desto mere smertefuld er vandringen af denne vej. Vi er ikke længere hjemme. Vi er ikke længere dyr. Men vi har dyrets natur. Vi har virkelig Kains mærke i panden. Vi ved det alle sammen, fordi hver eneste gang vi oplever noget, der krydser, skal vi sige, den midlertidige, sjældne, behagelige tilstand, vi befinder os i, så reagerer vi negativt. Vi takker ikke for modgang, vi takker ikke for klø, ikke før de ligger så langt bag os, så vi kan se, at de i virkeligheden ikke var klø, at det ikke var modgang, men at det var kamufleret kærlighed, var en tilsyneladende lidelse, men en lidelse, som rummede det aspekt i sig, at den forædlede vores sjæl og førte vores bevidsthed op på et højere plan. Men for at det skal kunne finde sted, må tilværelsens kosmiske perspektivprincip have haft en mulighed for at kunne gøre sig gældende. Vores normale reaktion over for ubehag, for modstand, for modgang, er, at dyrets natur i os rejser sig til protest. De vil altså se, at vi har disse to sind. Vi har det dyriske, og vi har det menneskelige. Det menneskelige er ungt. Det er nyt. Det er i mandens bevidsthed repræsenteret af den feminine pol, som de ser der. Her dominerer den maskuline, og de ser netop fordi den maskuline dominerer, har vi et vældigt eksplosionsfelt. En virkelig mand er en omvandrende, levende bombe, og det er en virkelig kvinde også. Siger man ting, som de ikke accepterer, gør man ting, som strider imod deres opfattelser, så kender de næsten kun et middel, og det er destruktion. Vi ser denne destruktionsindstilling, denne lyst til at udslette alt, hvad der står sådan væsen imod,
det ser vi ned gennem tiderne i fuld blomst hos de respektive magthavende. Det står altid for mig som udtryk for en meget, meget dyb svaghed og et varsel om kommende omvæltning, når en regering dekreterer en dødsstrafs fuldbyrdelse. Det er denne destruktive tilstand, denne tro på, at bare man knuser modstanderen, så har man virkelig knust modstanden. Men det har man aldrig nogensinde. Derfor vil de se, at denne tilstand er altså sin egen værste fjende ved sin utrolige kortsynethed. Ved dette, at et sådan væsen rent kosmisk helt er ude af stand til at forstå loven for skæbne, loven for gengældelse. Forstår ikke, at disse kosmiske kræfter, som de så på symbolet over evighedslægemet, de går i deres bane. De fuldbyrdes måske ikke i deres tid, ej heller i min tid, men de fuldbyrder sig selv i Guds tid. Det er derfor, at vi fra en længst forsvunden tid har et kosmisk budskab overbragt til os. En kosmisk-kemisk formel, som når man lærer at tyde den, fritager en helt for hævnens tunge byrde. Og den lyder, hævner eder, ikke i elskelige, hævnen hører mig til, jeg vil betale. Og den måde, guddommen betaler på, er i almindelighed altid hårdere end den måde, de og jeg kunne betale på. Fordi der her er tale om love, som går i deres baner, når deres mål, og kun kan stanse, som jeg tidligere har vist dem, ved den sjælelige forædling hos den enkelte, der umuliggør den tidligere handlings gentagelse. Kun i forædlingen af vores sjæl ligger beskyttelsen imod tilbagevendende kosmiske kræfter. Og derfor vil de se, at målet nu, som de vil se på det følgende symbol, for os alle er denne tilstand her. Her ser de den maskuline og den feminine pol i balance, og de ser tyngdeenergien koblet ud, vreden, hadet, eksplosionen, al dyrisk mentalitet er borte. Vi står her over for kosmisk bevidsthed, eller et menneske, for hvem dette at kræve noget som helst, er en total umulighed. Dette menneske er kun gennemsyret af et eneste at give. Og derfor vil de altid kunne måle deres egen, skal vi sige, midlertidige sjælelige tilstand eller udviklingstrin i deres egen evne til at give, og specielt give noget, de personligt føler dem stærkt bundet til. Det er jo ikke så svært at give det skrammel, man gerne vil af med. Men det er jo sværere at give det, man synes fylder hele ens tilværelse. Om det nu er en vase eller noget andet. Men de vil altså der se, at det er i dette forhold, dette bundne forhold til tingene, mennesket måler sin egen sjælelige uafhængighed. Jeg vil gerne bede om det næste symbol. Det er jo netop det, der så lå bag dette, at den, som giver sit liv, altså giver det største vedkommende disponerer over, han får sit liv. For han har fuldendt løbet og nået målet. Han har i sin indstilling til livet alene dette for øje, hver gang en bestemmelse skal træffes. Herre, ske ikke min, men din guddommelige vilje. De vil altså se, at denne bevidsthed, det er igen dem selv, de har nu, jeg skal ikke forklare symbolet, bare vise dem igen, at her har de deres bevidsthed, deres bevidstheds tjenere, instinktet, eksplosionen, kærligheden, intelligensen, intuitionen og hukommelsen. Disse kræfter er ganske neutrale.
elektriske kræfter af en kosmisk højspændingsnatur, som de i den studie af livets bog selv kan trænge ind i at lære at kende. Disse kræfter er på en og samme tid herre og tjenere. Herre, om de blander deres ønsker i relation til begærledet vilje, først mig selv, så mig selv, så mig selv en gang, til og så resten til familien. De vil se, at denne snævre indstilling, dette, skal man sige, egoismens kulmination i hvert menneske, er netop den indstilling, som slår porten til lidelsens svære verden op. For livet tillader os ikke at beholde jeg-indstillingen. Den må erstattes af vi. Den må erstattes af en moralsk ansvarlighedsfølelse, som sprænger alle den maskuline og feminine pols snævre grænser. Lærer os at forstå, som jeg viste dem i mit sidste foredrag, at vi ikke alene har et ansvar over for væsenerlige mellemkosmos, her inklusive dyrene og planterne. Men vi har også et ansvar over for mikrokosmos, det vældige univers, som vi selv er guddommen i, vores eget legeme. Vi kan hverken tænke eller ernære os, som det passer os selv. Vi kan gøre det, men vi må betale prisen derfor. Og nu kan de se, at inden for de sjælelige områder er prisen i dette land blevet den, at mere end en tredjedel af vores hospitalssale er belagt med åndeligt syge mennesker, med mennesker med nervesvækkelser, altså med mennesker, hvis liv er gået i stykker på grund af konstante kortslutninger i deres nervesystem. Menneskene ved ikke, at nerver i sig selv er lige så døde ting som telefontråde og højspændingskabler. Disse ting kan kun sprænges ved kortslutninger, ved at den strøm, der går igennem dem, bliver overspændt, så sprænger man ledningsnettet, og hos os betyder det altså nervesvækkelse. Det vil så igen sige, at det fremskridende menneske må frigøre sig af de voldsomme antipatier, de voldsomme sympatier, begge dele er lige farlige. Og mere og mere opbygge i sin sjælelige struktur et empatisk anlæg, hvilket vil sige en kontrol inden for den kosmiske struktur, der regulerer strømtilførselen og sørger for, at der er harmoni, fred og ligevægt i sjælen. Gerne bliver det næste symbol. Og på dette symbol viste jeg dem så, at al livsoplevelse beror på kontrastoplevelse. På dette symbol har Martinus vist yderpunkterne for tilværelsens kosmiske hunger og mættelses fornemmelse. Udtrykt her ved det højeste lys, den højeste salighed, og her det tungeste mørke, altså den mindste sjælelige horisont. Selv befinder vi os her. Det vil altså sige, at vi står over for en umådelig lang, lysende kosmisk epoke, som går fra dyrerigets afsluttende tilstand her, igennem det rigtige menneskerige, visdomsriget, den guddommelige verden, for så at slutte i salighedsriget. Altså et kosmisk spiralkredsløb af så store dimensioner, at intet jordisk tidsbegreb nogensinde vil kunne udtrykke det. Det, der her er tale om, er et princip, vi møder i de mindste ting og i de største ting. I de mindste ting, for eksempel deres livret. Der er vel nok en eller anden speciel form for føde, de elsker særlig højt. Men de ved som jeg, at skal de have den 8 dage i træk hele døgnet rundt, så begynder havregrød pludselig at tone frem som et vældigt lys i det fjerne. De vil se, at det er lige gyldigt, hvad man byder mennesket af livsoplevelser. Skal denne livsoplevelse være konstant, vil den ende i stilhed
og døden ville eksistere som en virkelig kendsgerning. Men det gør døden ikke. For længe før vi når mennesens stadium for alvor, har vores bevidsthed begyndt at rette sig frem imod nye tilstande, frem imod noget vi da begærer, noget vi da ønsker, noget vi har brug for. Og derfor vil de se, at dette kosmiske kredsløbsprincip på det følgende symbol, udtrykt i det kosmiske spiralkredsløbs, man siger, udtrykt i en sådan storhedsgrad, at det totalt dækker det jordiske menneskes sanse formål. For dette kosmiske kredsløb er altså evigt. Dette spiralkredsløb er, som de ser, uden begyndelse og uden afslutning. Derfor må de afskaffe i deres egen bevidsthed enhver forestilling om, at når de kulminerer i et kredsløb, skal de ned i mørket. De skal aldrig ned. De går aldrig tilbage. De skal aldrig igen være jordisk menneske. De går frem mod større mørke, mod større lys. Altid afpasset efter den sjælelige struktur, de under disse kosmiske spiralkredsløbsvandringer erhverver dem. Det jeg har ønsket at vise dem her, er ganske enkelt, at det jordiske menneske med sit grove, i nu ret plumpe sansesæt, er i forbindelse med 7 kosmiske spiraler, som må til, for at de kan kritisere livet. For mange mennesker, måske også dem selv samme tider, bruger den udtalelse, hvem er jeg? Bare et fnug, end ikke engang et sandskorn i universet. Jeg er så betydningsløs. Jeg betyder intet. Om jeg tænker eller handler eller gør dette, det er så uendelig ligegyldigt. Livet består kun af tilfældigheder, kun af arv og miljø, af arvemasse osv. osv. Vi kender alle disse negative udtalelser. Jeg vil ikke fordybe mig i dem. Jeg vil kun gøre dem opmærksom på, at for at vi skal kunne fremsætte denne kritik af universets strålende lovmæssighed og guddommens sande eksistens, må guddommen etablere et samarbejde mellem 7 kosmiske spiralafsnit, nemlig os selv i vores egen menneskeverden. Vi lever på en jordklode, uden den kunne vi ikke kritisere noget som helst. Jordkloden er en del af et solsystem, og den er igen en del af et mælkevejssystem. Længere rækker vores sanser ikke, men så langt rækker de, at vi kan se disse vældige makrovæseners indbyrdes afhængighed af hver andre, og deres nødvendige betydning for det fysiske livs eksistens på jorden. Og samtidig ved vi, at vores krop består af organer, af celler og af et stof, som unddrager sig vort rent fysiske sansesæt. Kosmisk kommer vi til at gå meget, meget langt ned. En dag vil Martinus afdække ned efter op til 21 spiraler for at vise dem der, hvor tanken bliver levende væsener. Så de må forstå, at vi lever midt i uendeligheden. Vi har bag os en evig fortid, vi har foran os en evig fremtid. Og enhver illusion om, at dette liv her er det eneste vi har, og at døden er en virkelig realitet, beror på en illusion. Beror på, at vi med det grove sansesæt vi har, selv har konstrueret en tænkt modsætning til livet. Vi er evige, vi har altid været, og vi vil altid være. Og det er dette evige livs umiddelbare nærhed i den sjælelige tilstand, vi nu befinder os i, der har ført til, at mennesket har lært begrebet bøn at kende. Jeg gerne ved om det næste symbol. For lige fra dyrets dødsangstskrig, ja lige fra planten, der med sine hængende blade og med sine hængende blomster udstøder sit, kan man sige, lydløse skrig om hjælp. Giv mig dog vand. Hjælp mig dog, så jeg ikke forgår. Frem til dyrets dødsangstskrig, som kun udløses, når alt er undergang. Dyret skriger ikke, så længe det blot har en mikrochance for at overleve. Og så meget har dette dødsangstskrig allerede pint os, at vi, og de ved det alle, det tror jeg, de ved, at det eneste man i dette land, som jo som en af sine hovedleveveje har dræbet, at det eneste man ikke kan bruge er svin, er skridt.
Og derfor har man afskaffet det. Fordi det generede, det røvede, at det er et levende væsen. Og derfor bedøver man dem nu, så de ikke får lejlighed til at udstøde dette skridt. Hvorfor gør vi det? Vi gør det simpelthen, fordi den humane følelse i os, den menneskelige følelse i os, nu er nået så langt frem, at vi siger, vi må dog skåne dem. Men i det øjeblik, vi siger, vi må skåne dem, indrømmer vi åbenlyst, at der bag svinet eksisterer et jeg, der kan opleve smerter. Og derfor vil de se, at dyrets dødsangstskrig, som de ser udtrykt herovre ved denne figur, at det rettes imod det ukendte som en instinktiv, som en automatisk funktion, som en stråle af lys, der forbinder guddommen med et hvert levende væsen på et hvert trin. Men her er det ikke noget frem til vågen dagsbevidsthed. Hos det troende menneske, som de ser her, der er der heller ingen klar viden om Guds eksistens, men det tror på en Gud. De ser spørgsmålstegnet. Det erkender dybt i sin sjæl, at det, der må være en skaber. Det tror på denne skaber, og vi ser dette religiøse princip udløse sig over hele jorden. Virker ejendomligt, kan jeg forsikre dem for, når man i Delhi kommer på et bestemt klokkeslæt kørende med sin chauffør, og han pludselig standser vognen uden at sige noget, står ud af vognen, går hen til fortovet, kaster sig næsegrus ned med sin tanke og sit sind, også sin krop, vendt imod Mekka. Man føler med det samme, at der nytter ingen protester. Lad toget gå, lad de mennesker vente, man skal til, for at forbyde ham dette. Ja, det kan ikke engang lade sig gøre, men det føler man med det samme. Tag dine sko af, stedet du står på er helligt. Dette menneske har ret til denne religiøse handling. I vores verden er det jo blevet ret forfladiget, men bønden eksisterer og kommer til at eksistere som alle menneskers mest nødvendige livsfunktion, hver gang det skal foretage en handling, og hver gang det i virkeligheden kontakter livet. Her har vi den indstilling, som er udtrykt ved ordet ateisme, mennesket, som bare tror på kødet, på hjernen, på arv og på miljø. Naturligvis er det jo vældig flot at kunne udslynge alle disse ting, og mange af os har måske også gjort det i ungdommens år, hvor man har den vidunderlige tilstand, at man ganske vist nok har et hoved, men aldrig bruger det. De vil der se, man har slugt alverdens visdom, sagt 18 år gammel, for de viser mig en, der ikke ved alting 18 år gammel. Nej, de vil se, det er jo en vidunderlig tilstand, barnlig fostertilstand i svøb, og det er helt i sin orden. Men her er der tale om mennesket, som er nået frem til åndelig skældsår og alder. Og der er intet menneske, ligegyldigt, hvor rationalistisk det så end er, om det står ved sit lille døende barns seng, så skal det nok blive tvunget i knæ. Når alle ting udefra lukker sig, så ser ingen far, ingen mor på sit barn, på sin elskede, som bare noget stof, der nu en maskine, der standser. Næh, i et hvert menneske er der et evighedshåb, og jeg vil alvorligt henstille til dem, at selvom de altid med ærbødighed og tolerance skal lytte til den slags udtalelser og udtryk, så bed de som en blot i deres hjerte en stille bøn for, at dette menneske må komme på andre og få ham selv mere positive tanker. For ateismens rolle, materialismens rolle, den er ved at spille sig selv ud i vor tid. Dertil bliver beviserne for Guds eksistens større og større. Man må med Einstein, som dog ingen vil kunne underkende som tænker, sige, jeg bøjer mig i den dybeste ærbødighed for den personlighed, for det intellekt, jeg har fundet i selv de mindste ting, min bevidsthed har været i berøring med. Og så har vi endelig kosmisk bevidsthed, hvor kontakten med Gud er blevet total, hvor mennesket taler med Gud, som man taler med sin næste, og i kraft af denne tilstand fuldbyrder den åndelige skabelse, hvis resultat bliver brød for verdens
åndeligt hungrende millioner. Gerne bede om det næste symbol. Vi så nemlig nederst til venstre i det foregående symbol en figur, som udtrykker selve bøndens indre tilstand. Bøn er ikke noget kunstigt. Bøn er ikke noget menneske nogensinde skal skamme sig over. Men man skal erindre ved begrebet bøn, at en af de største mennesker, der har levet, sagde til os, når du beder, der går ind i dit kammer og luk din dør. Bøn er i sig selv en lige så personlig, for mig lige så, skal man sige, lukket handling som det seksuelle samliv. Det er dog ikke for nogen offentlighed. Der må over bønnen være den intimitet, den fred, den stilhed, den ro i sjælen, der gør, at denne kraftkoncentration kan nå den størst tænkelige styrke. For mig er bøn mere nødvendig end føde. Og det vil det blive for alle mennesker, og det har jeg lært i mine år sammen med Martinus. Og han har vist os her på dette symbol, at vi jo dog ikke i vores verden her kan klare os uden begrebet bøn. Her er et menneske i nød, og det går til et andet menneske og beder om hjælp, altså en bøn. Og der ser de bønnens virkelige udspring. Noget en undervisning alle skal og må kende. Når man beder et andet menneske her i vores verden om hjælp, så har dette andet menneske krav på og kræver også, at man nøje gør rede for, at man virkelig har brug for denne hjælp. Hvis vi er i virkelig nød og henvender os til et menneske, så er det dette menneskes naturlige ret at bede om en forklaring på, hvorfor vi selv opfatter vores situation så fortvivlende, som vi nu gør. Og vi forklarer dette menneske, og vi får i mængder af tilfælde hjælp, for verden er i dag er rig på elskelige mennesker, på højt udviklede sjæle, for hvem dette at hjælpe er blevet ikke alene en naturlig ting, men også et brændende ønske i deres sjæle. Hvis verdens økonomi allerede i dag havde nået det, den er på vej til, nemlig at alle er velstillede, så vil de se en trang til at give hele året rundt, som vel ville tåle sammenligning med den trang til at give, vi møder den 24. december. Vi møder i juletiden. Men vi ser, at her forholder vedkommende sig godt. Og nu ser vi så dette menneske i sit lønkammer, på knæ, i fortvivlet angst for, hvordan det skal gå det, der beder det til Gud. Dette menneske ved ikke, at vi er omgivet alle af tjenende ånder, af venner fra tidligere liv, mennesker, vi er knyttet til med kærlighedens stærke bånd, men som nu er på det åndelige plan, mens vi er her. Vi kalder dem skytsengle, og det er et meget smukt ord, som vel kan stå for selv den skarpeste kritik. Og vi ser nu, at denne bøn går direkte til denne skytsengel. For nu har dette menneske lært at forstå, at det også må forklare Gud, hvorfor det er i nød. Det er ikke nok at sige til Gud, jeg har det dårligt, og så gå ud fra, at han kender besked. Det nytter jo ikke, at de går til en læge og siger, doktor, jeg har det forfærdeligt, må jeg få nogle piller? Og han så siger, har de tandpine, har de ondt i hovedet, har de ondt i øjnene, tæerne, det er galt, med knæet, maven, leveren. De må virkelig gøre rede over for lægen, hvor det er, de har ondt for, at han kan finde ud af det bedste middel til at hjælpe dem. Og når de er i nød, må de lære dem kunsten for dem selv at fremstille deres sag. Må de også gøre, når de søger et andet menneske. Hver eneste menneske, der har søgt mig, har jeg vendt mig til igennem et langt liv nu, at gøre mig til en koncentreret lytter. Give dette andet menneske en chance for at fremstille sin sag. For gør de det, og de bør gøre det, så lærer de en ting, som er meget skønt. Nemlig, at under fremstillingen finder dette menneske selv normalt løsningen på sine problemer. Man skal give mennesker chancer for at udtrykke, hvad der virkelig piner dem. Man skal give dem en mulighed igennem en kærlighedskoncentration på dem, at give dem en chance for at se deres egen situation. Og her går så bønnen til skytsånden. Og denne skytsånd har den fordel, at han eller hun under søvnen træffer dette menneske her. Og så kan der ske, og det har vi alle oplevet, jeg har oplevet det masser af gange i kraft
af den stilling, jeg har i denne sag, at mennesker er kommet og sagt, jeg har en følelse af, at du er i vanskeligheder. Er der noget, jeg kan gøre for dig? Jeg skal fortælle dem en enkelt oplevelse for mange, mange år tilbage, hvor vi havde en voldsom økonomisk krise i vores arbejde. Jeg var alene, og hele dagen havde jeg grublet og grublet over muligheden for at klare det problem, jeg stod overfor. Det drejede sig om ca. 50.000 kroner, som var opsagt af en bank, og jeg så ingen mulighed. Mens jeg gik frem og tilbage i stuen og prøvede at finde den ene løsning, den anden, den tredje løsning, og måtte kassere den lige så hurtigt, så ringede det på døren, og jeg gik ud og lukkede af. Der stod en af mine venner, som var kørt en ca. 40-20 km. Og han sagde til mig, du må undskylde, jeg forstyrrer dig, men du har været i mine tanker hele dagen, og jeg har ikke kunnet få fred, så jeg er taget ind for at spørge dig, om der er noget, jeg kan gøre for dig. Og så forklarede jeg ham situationen. Og så var han altså i den situation, hvor han kunne give mig et knus og sige, Herre Gud, er det ikke andet, det ordner jeg i morgen. Men ser de, der har de spillet. Jeg har oplevet dette mange gange inden for mange andre områder også. Og jeg ved, at der i denne sal må være mange mennesker, der har oplevet det samme. Uden at de bryder sammen, måske at give udtryk for det. Fordi at dette eksisterer som en meget større virkelighed end noget andet i livet. Disse væsener her påvirker venner, og så får man i sig, for det har de selv oplevet også, mon der er noget i vejen der, mon ikke jeg skulle skrive et lille brev, mon ikke, og det skulle de gøre meget mere end de gør i virkeligheden, for der er ikke noget skønnere end at få breve, og næsten heller ikke noget skønnere end at skrive dem. Den slags breve, jeg her tænker på, gør dem selv en stor tjeneste, ved det. Man får denne fornemmelse mod disse mennesker, der er et eller andet, man fornemmer. Det kommer fra dette plan her. Og her ser de en helt ny situation, som også eksisterer. Nemlig dette. Ja, nu kan de se, det hændte i går i Tyskland. Et ægte par. De var dræbt. Det kan dog tænkes, at de efterlader sig en, som er i dyb fortvivlelse, fordi vedkommende gerne vil give dem en bestemt besked, et budskab, og nu føler sig afskåret fra det. Det er vedkommende ikke. Vedkommende kan i sit lønkammer lade dette budskab gå, og det når en skyds engel, som selv har venner, de ser her, et og to. Nu går det op på et meget højt plan, og dette væsen her, det går direkte til den ene af parterne, og det beder en anden, som er i kontakt med nummer to, at gå til ham, således at budskabet bliver ført igennem, og resultatet bliver, at der pludselig fødes en dyb fred i det menneske sind her, som var i angst og uro. Men de må lære dem at forstå, at dette at bede er en kunst, og at ingen bliver mester i nogen kunst, uden at øve sig. Det ro på et talent, og dette talent må de lære dem at opbygge, for gør de det, sikrer de dem en umådelig dyb fred i deres sind, og de sikrer dem noget, som er meget væsentligt. De sikrer dem daglig kraft til at bære de byrder, guddommen lægger på deres skuldre. De har her en helt anden situation. Her har de et medium, hvor vi har fra den åndelige plan her, hvor et åndeligt væsen igennem et andet væsen, som taler igennem et medium her, bringer et budskab på det fysiske plan fra den åndelige verden. Og så det kan lade sig gøre, men jeg må her sige dem, at det skal være under dyb kontrol, og det skal være på et meget rent og et meget smukt plan. Der er mange medier i verden, men de er ikke alle lige rene af hjertet. Det må de ikke glemme. De er inden for et felt her, hvor man må bede dem altid være uhyre varsom og ikke alt for let troende. Og så har de endelig den kosmiske bevidsthed. De renter igen sætningen i Getsemane have, stillet ansigt til ansigt med korsfæstelsen. Herre, ske ikke min, men din guddommelige vilje. Kosmisk bevidste væsen er i fuld kontakt med den åndelige verden og ved altid at få de impulser, som er rigtige for de vedkommende væsen indbygget i sit sind, har denne dybe bevidste kontakt med Gud. Jeg vil gerne bede om det næste symbol. Og de ser så her,
selve bøndens mysterium. De har igen jeget dem selv, og de har her den verden, de kender, mineralriget, planteriget, dyreriget, og de første, skal man sige, begyndende fornemmelser af det rigtige menneskeriges eksistens, for det er jo mennesket, i mennesket, de henvender dem til, når de beder. De henvender dem jo ikke til dyret i mennesket, når de beder om hjælp. De appellerer til vedkommendes menneskelige forståelse. De vil altså se, at her er den verden, de er bevidst i, den verden, de kender, den verden, hvor de tilsyneladende ikke behøver Gud, men hvor de i virkeligheden behøver ham enormt for, om de brugte ham, bruger ham på den rigtige måde, ville livet her få en langt lysere tone. Og det ser de nu hos dette menneske her, som er blevet sig Guds eksistens bevidst, selvom det kun er A-funktion, altså en overbevisning, en tro, det måske ikke kan begrunde for andre, men en indre kosmisk intuitiv fornemmelse så stærk, at bønden er blevet en del af vedkommendes daglige liv, der ser de dette menneske rette sin bevidsthed imod Gud, eller imod den verden, det nu ikke er bevidst i, men som det aner eksisterer, nemlig det rigtige menneskerige, visdomsriget og den guddommelige verden, salighedsriget, altså retter sin bevidsthed imod selve universets centrum, og derigennem bringer sig i kontakt med dette centrum, modtager dets kraft, dets styrke, dets hjælp til at løse den opgave, den være sig stor eller lille, der er blevet lagt på dets skuldre. Jeg gerne beder om det næste symbol. Og så har de endelig nu døden. Jeg sagde til dem under mit foredrag før, at døden er i sig selv en tænkt modsætning til livet. Døden eksisterer ikke. Der eksisterer dette, at når et legeme er udslidt, det skulle altså være det normale, er det en strålende lykke, at bevidstheden kan overføres til et andet legeme. De har disse seks legemer, og det legeme, deres bevidsthed overføres til efter døden, er det legeme, der vil bære deres bevidsthed, når deres store vandring igennem dyreriget er afsluttet, nemlig det rigtige menneskelige legeme. Graden af dette udviklingstilstand vil vi se på om et øjeblik. Her vil jeg ganske kort berøre en proces, de må kende, nemlig dette, som Paulus udtrykker med den anden død. Se, her har de trosmennesket, mennesket som tror på et helvede og en himmel med gader, der er brolagte med guld, mennesket som enten frygter død og djævel, eller i tillid til Guds eksistens, paradiset, himlen, der bare det nu er, roligt ser døden i møde. Vi møder i vores verden mere angst for døden, end vi møder i det fjerne østen, hvor døden ligesom bor hen om hjørnet hele tiden, og hvor mennesker i kraft af deres indstilling, som er anden end vor, ser på døden som lys og skønhed. Men alle skal de efter døden passere dette felt her. Vi har et menneske, som har hånet Gud, og som har kun tænkt på sig selv og sig selv og sig selv. Det dør, og det vågner. Døden, selve dødsprocessen, er så nogenlunde normalt lige med fødselsprocessen. Nogle få timer, lidt længere, hvis der er tale om en stor svækkelse, men kan også ske aldeles pludselig, og væsenet er også næsten pludselig bevidst. Og så ser det lever. Det er deres første oplevelse af døden. At der er ingenting at ske. Man er 5 minutter efter døden, som man var 5 minutter før døden. Man opdager, at der er mange, der er længe om at opdage, at de døde, fordi deres bevidsthed er så bundet til det fysiske plan, at de, da alt jo er ånd, så er de bundet til disse idéer og forestillinger, og de har svært ved at opdage døden. Andre opdager, at de er døde og bliver grebet af rædsel. Jeg er død, men sådan som jeg har levet, skal jeg jo i helvede. Og så maler det selv med sin egen fantasis pensel hele den omgivende verden, den nu er indesluttet i, som kyllingen i en æggeskal. Og der er en stor, stor lykke der. Og det er, at når et menneske begynder at male bekymringer frem, det kender de jo her på det fysiske plan. 95% af de bekymringer, de har gjort dem i deres liv, har været overflødige. Det vil altså sige, at de har en fremragende evne til at skabe bekymringer. Se så klogt, at når sådan et menneske, der nu her er dødt, begynder at skabe sig bekymringer med den enorme evne, det har, så var det ikke længe før den omgivende verden bliver en sådan karakter, at det kaster sig på knæ og skriger til Gud om hjælp, og så er det hele forbi. I samme øjeblik, det gør dette, og derfor vil jeg indprænte det så stærkt, jeg kan, for glem det aldrig. Ingen af os ved, hvornår vores tid er forbi. Men har vi dybt inde i os en indstilling, kommer jeg i en vanskelig situation, har Gud aldrig svigtet mig, og han vil heller ikke gøre det her. Så sker der det, at der i deres tilværelse træder ikke Gud,
Ikke et væsen med glorie, Jesus eller en af de store apostle. Nej, deres far eller mor. Eller en, der har elsket dem, og de har elsket meget højt. Ind i deres tilværelse træder det menneske, de har den allerstørste tillid til. For døden er den største oplevelse, den skønneste oplevelse, uddangen har reserveret mennesket. At dø er ikke at gå til noget mørke. Det er til at gå til det land, hvor vi kom fra. Det land, som er lysets egen land. Vi skal ikke til en helvede efter døden. Vi er i helvede her, og det er nok. Efter døden åbner porten til lysets verden sig, og det sker igennem det menneske, som vi elsker højst, og som elsker os højst. Det træder ind i vores tilværelse, vi genkender det, og dette menneske siger, alt det der, du frygter, har du selv skabt. Det er altså en udskillelsesproces, som er analog med, de har alle nemlig set den her med deres egne øjne, men nemlig tænkt over det. Larven er et væsen. Puppen. De ved, at larven er inde i puppen. Men de ved også, at når puppen brister, er larven ikke mere. Der ligger noget krympet hud, men ud af puppen kommer en strålende sommerfugl. Og de er alle vortende sommerfugle. Hver og en af dem. Og det, de ser her, det er puppen. Enten de går til det helvede, de selv har skabt, eller til den himmel, de selv har skabt, hvor de vifter med palmegrene i hvide glæder, så vil de opleve, at man bliver frygtelig hurtigt træt af dem. For der er nemlig kun én glæde, som aldrig kan tages fra mennesket, hverken her eller noget sted i universet, og det er glæden over sine egne evners frembringelser. I skabeglæden ligger livslykken gemt, og det menneske, som har en fremragende evne, en trang til at skabe, der vil aldrig efter døden kunne føle sig tilfreds med en stereotyp tilværelse, hvor det bare gik sådan. Det er noget for hastigt og overstået, og de ser derfor også, at allerede i vores verden her, er der mennesker, som er nået så langt frem, at deres samvittighed ikke er den pine for dem, som det er for disse mennesker her, fordi de virkelig har stræbt efter med hele deres liv, at leve så nær op til lovene, som det har været dem muligt. For mig er idealisme ikke det umuliges kunst. For mig er idealisme det muliges kunst, dette, at man bliver ved med at kæmpe med sit eget sind, for dog at bringe det bare en lille tøden nærmere det ideal, man kæmper for og man lever for. Og derfor vil de se, at for mennesket, der er begyndt at få en voksende kosmisk indstilling, der er døden en bevidst oplevelse, hvilket vil sige, at allerede før vores øjne lukker sig, har oplevet det. Jeg ved, at sådan noget finder sted, for jeg har set det hos venner, jeg har elsket, som er gået, at pludselig løfter de deres hænder, over deres ansigt kommer deres strålende smil. De er borte fra vores verden. Porten har åbnet sig. De har allerede før hjertet stansede sit slag her, mødt deres venner, og igennem smilet på læben, det sidste gestus, vist os, at ikke døden, men kun livet, og livet alene eksisterer. Og derfor vil jeg nu gerne ganske kort vise dem principperne i livet efter døden, fordi hvert menneske, gerne bliver det næste symbol, lige så originalt et liv, vi har her, og lige så personlig en fødsel, individuel en fødsel, vi har her, lige så personlig, individuel en død, vil vi alle få, og lige så originalt et liv efter døden, vil vi også få. Vi rejser ikke til et land, der er forudskabt. Vi rejser til et land, vi har gæstet nat efter nat, fordi vi under søvnen er i denne verden, hvor vi har vores sande hjem og vores sande udspring. Hvis ikke det var sådan, ville døden jo være en rystende overraskelse. Men det er døden ikke. Døden er en vending tilbage til en tilstand, hvor havet ikke bare har antydning af en mulighed for at komme til udløsning. Og det ser de her. Her ser de et menneske i vis bevidsthed, den feminine, eller i det tilfælde altså den feminine pol, har Martinus vist det her, dominerer helt på bekostning af den maskuline, men de må selv anbringe den grønne farve her og omvendt. Altså et umådeligt sjældent indpolet væsen dø. Indpolede væsener, mænd, som er meget mænd, kvinder, som er meget kvinder, har normalt meget, meget lidt åndeligt liv. Hele deres interesser er arresteret her på det fysiske plan. Deres værdimåler er en mands tegnebog og sociale position. Deres drøm på det fysiske plan er at spille en rolle med mange tjenende ånder under sig, blive æret, anset, beundret, hyldet. Kort sagt, alt det en lille baby drømmer om at få.
Og når det dør, så bliver det jo ikke noget større væsen af den grund. Hele den verden, det kommer til, den første sfære, som de ser, er umådelig stor, er behersket af tyngdeenergien, er behersket af dette, at ville herske over andre, men det er et svært liv, det går i møde der. For der er ingen, der vil lyst for det. Derfor har dette menneske det ikke så rart. Det er i en første sfære, som det selv skaber og forfylder med alle sine egne idéer. Men de høje åndelige verdeners lys har det ingen stor mulighed for at opleve, fordi det har ikke i sin sjæl de fornødne materialer. Jeg kan måske bedst illustrere det ved en lille legende om en grevinde og hendes vaskerkone, der døde samtidig. Nu er det ikke det samme som, at alle grevinder er primitive. Nu er det blot et udtryk, det er en legende. Og de ankom samtidig til Sankt Peter, og den lille vaskerkone var kommet først. Og så peger Sankt Peter hen på et gyldent skinnende slot og siger til hende, værsgo min datter, dit hjem står og venter på dig. Og så pegede han hen på en lille ussel hytte og sagde så til grevinden, værsgo min kære datter, der står dit hjem og venter. Hvortil grevinden sagde, kære Sankt Peter, du er jo efterhånden blevet meget gammel. Og derfor er det så forståeligt, om du tager fejl. For jeg er jo vant til at leve i disse omgivelser, og hun er vant til at leve i de andre, og vil næppe føle sig glad der, som jeg næppe vil kunne trives der. Og så svarede Sankt Peter hende, vel min datter, er jeg gammel, men det ændrer nu ikke selve lovene, som op hos os er en sådan art, at vi her bygger jeres himmelske hjem af de materialer, I sender os. Og nu ligger det sådan, at denne søde datter der, hun har sendt os et hav af byggematerialer igennem sin godhed, sin kærlighed, sin hjælpsomhed, sin trang til selvudslettelse. Der har hun sendt så mange materialer, for der så blev det der slot ud af det. For de der vedkommende har det ligget lidt småt, så vi har ikke kunnet bygge andet end det der. Og det vil netop der se, det er i virkeligheden udtrykt i få ord selve ideen med livet efter døden. Jo mere vi gør for vores medvæsener, altså jo mere vi opfylder næstekærlighedens love, desto kortere bliver vort ophold i denne grove sfære, der grænser lige op til jorden. Derfor ser de her, at efterhånden som poludviklingen finder sted, og jeg vil ikke smire dem, men det er min overbevisning, at de befinder dem helt herhen imellem disse områder her, så vil de se, at for deres vedkommende, hvor de har sagt farvel til så mange fysiske ting, at trække af at flytte støv på alt det der, og trække af at have ansvaret for andre mennesker, jage med dem, kommandere med dem osv., hvor de i virkeligheden er nået til dette, at hellere ville give end at tage, hellere ville tjene end bestemme, at døden for dem bliver deres liv, som Martinus siger, deres livs skønneste og største overraskelse. Fordi de vil meget hurtigt passere disse svære her, som grænser lige op til jordkloden, og nå ind i de høje, rene, åndelige verdener, hvor deres eget udviklede følelseslæge, intelligens, intuition, vil bestemme graden af de oplevelser, de kommer til at få, som det her har bestemt graden af de oplevelser, de har her. Men der er en lille ting, som jeg gerne vil sige til dem i denne forbindelse, og det er, vi har her alle i denne verden en ven, som om vi mistede denne ven, ville livet med det samme være utåleligt. Denne ven er ikke et menneske. Denne ven er noget, vi alle oplever hver eneste dag, uden hvilket livet ville blive os udholdeligt. Denne vens navn er søvnen. Ser de søvnen? Tag den bort fra vort liv her, og det var ikke til at være her. I søvnen finder vi fred og hvile. Det gør vi, desto mere vi er åndeligt indstillet, fordi vort liv på det åndelige plan, der kaster de stærkere reflekser ind her, end tilfældet ellers er. Men når de dør, så kommer der forholdsvis hurtigt efter døden en oplevelse, som er så betagende, at jeg ønsker at give dem den, fordi den står for mig som det mest inspirerende af alt, hvad jeg næsten har lært af Martinus. Og det er, der kommer en sidste søvn. Denne søvn er larvens forvandling inde i puppen. De falder i en dyb og fredfyldt søvn, under omstændigheder så skønne, at ingen ord her kan udtrykke dem smukt nok. Og så vågner de.
Og når de der vågner, der er de det, som er livets naturlige kendetegn. Der er de ung, gennem strømmet af vitalitet, af lyst til at leve, af en livskraft stærkere end nogensinde. Der ligger bag dem det gamle lægeme, larvens rynkede tilstand. Nu er de fri, for ungdommen er livets virkelige kendetegn. Ikke den fysiske ungdom, vi har her, som kan være så kvalfyldt på grund af kroppens herredømme over os. Men den ungdom, hvor sjælens spændstighed er oppe på sit maksimale. Hvor lysten til at vide, lysten til at forstå, lysten til at handle og lysten til at hjælpe nu er frigjort, fordi alt, hvad der hed træthed, krøblingetilstanden, hver form for invaliditet, ja, alt det, der skæmmede dette legeme, vi her må opleve som tempel for vores bevidsthed, alt dette er borte, og vi er nu i et legeme, som står i sin absolute stråle glans, og med dette legeme begynder vores vandring ind i disse høje, skønne verdener, hvor vi nu får adgang ikke alene til det, vi her drømte om at se, men til uanede visioner, for det hele livet både her og der jo er visionær karakter. Der vil visionerne afløse hinanden ind til en sådan grad, at vi på et givet tidspunkt vil opleve en slags træthed, og når denne træthed viser sig, jo gerne ved om det næste symbol. Når denne træthed kommer frem, så sker der noget yderst forunderligt. Vi dør herfra. Her er den, som har med en magt stor fra denne verden, lød det til os, at jeg er ikke kommet til verden for at lade mig tjene, men for at tjene et rigtigt menneske. Her vandrer vi så fra den verden til visdomsriget og til den guddommelige verden. Men følger de nu mennesket? Her er det zonens herre. Så vil de se, at i forhold til det rigtige menneske befinder vi os nu der. I forhold til visdomsvæsenet befinder vi os der. Og i forhold til væsenet i intuitionens verden her, er vi som stenen på marken. Vores sansesæt er så lille. Men der er en ting, som er gældende for disse høje verdener, som er loven, at væsenerne i disse verdener her, enten det er visdomsrige, den guddommelige verden, eller det rigtige menneskerige, formår at iklæde sig i hvorfor. Træde ned i vor verden, tag os ved hånden og lad os opleve alt det lys, vor bevidsthed kan bære. Derfor fornemmes rejserne igennem disse høje verdener som en stadig tiltagende fornemmelse af lys, som kulminerer her i den guddommelige verden, hvor en træthed, vi aldrig har kendt før, pludselig gør sig gældende. En træthed, der stammer fra noget, som vi allerede møder i alderdommen her, nemlig lyset fra vores erindringsverden. Og der glider vi ind i vores egen erindringsverden, og kan nu genopleve i guldkopimateriale, altså i et åndeligt materiale, der er udrenset for enhver form for smerte, hævn, had, vrede, kan vi nu se bag over 4-5 liv, følge, hvordan Gud har ledet os fra punkt til punkt, hvordan den tilbagevendende skæbne har løftet os trin for trin, op dertil, hvor vi stod, da døden lukkede vores øjne i det sidste liv. Da denne oplevelse af livet er en salighed, som overhovedet ikke her kan finde udtryk, vil de forstå, at det er fra denne verden, at vi via en kærlighedsakt på det fysiske plan, jeg gerne ved om det sidste symbol, vender tilbage til denne verden. Her, det er kærligheden mellem en mand og en kvinde, der udløser den kraft, der som en, kan sige, magnetisk felt går ind i salighedsriget, hvor vi nu befinder os i oplevelsen af de sidste år af vores foregående fysiske liv. I kraft af en kosmisk automatik, som jeg måske til efteråret får lov til at undervise dem i, fødes et hvert levende væsen der, hvor der er de bedste betingelser for dets videre udvikling. Ingen vælger sin far og sin mor. Der er ikke noget regneri i sovekammerne. De vil se, at alt dette hviler på en ren kosmisk automatik, som mennesket ikke kan på nogen måde gribe ind i. Det er voldsomme elektriske kræfter. Vi oplever dem her som den højeste salighedsbesættelse af nervesystemet hos mand og kvinde under navn af den seksuelle udløsning. Og vi ser, at denne seksuelle udløsning er et flammehav rettet imod denne åndelige verden, og at væsenerne her inkarnerer nu i moders liv. Og hvad er så et jordisk menneske, når det ligger i sin vugge, vasket, rent, nyt, slår sine øjne op, andet end en udsending fra denne høje guddommelige verden? Hvorpå ser vi det? Hvorpå ved vi det? Hvordan tør vi sige, at det er denne udsending? Det tør vi,
For intet menneske, intet væsen er mere hjælpeløst end et nyfødt menneskebarn. Intet dyrebarn er halvt så hjælpeløst som et menneskebarn. Og intet væsen er normalt omgivet af et sådan hav af kærlighed som et nyfødt barn. Far og mor, to sæt bedste forældre, en hel familie, som har strikket om ikke just tonsvis af garn op, så dog i det mindste sidder og vævlet i flere måneder for at få tingene faktisk i orden. Hele ankomsten ligger klar, måske en lille lyserød eller blå vugge, jeg ved ikke alle de ting, jeg har set dem, men de ved det, vi ved det alle. Hvorfor? Fordi dette væsen er så hjælpeløst. Og så siger vi, at den lille verdens borger er blevet født. Og allerede der begynder himlens høje skær at blegne, for pludselig bliver dette, denne lille verdens borger, nationaliseret. Pludselig begynder man at se, at mere end at frygte døden, burde vi på en måde frygte fødsel. Og vi kommer fra høje lyse verdener, og disse høje lysende verdener, de følger os igennem vores første barndom, hvor alle jo gerne til forældrenes fortrydelse samtidig vil nulre lidt med den lille. Og så ser vi, som jeg har fortalt dem under det seksuelle mysterium, hvordan polernes spil, spændingen imellem dem, begynder at gnistre frem. Den søde lille nyfødte bliver bevidst dreng, bliver bevidst pige, begynder at skille sig ud fra moderen, og vi ser et kosmisk svangerskab fuldbyrdes mellem det 21. og det 28. år. Og først ved denne alder træder mennesket igen ind på det fysiske plans virkelige arena, moden til at bære et ansvar, og forhåbentlig moden til at bære den skæbne, der der venter det som et resultat af dets evige fortid, og med henblik på en lykkelig evig fremtid. Og må jeg så til slut have lov til at takke dem hjerteligt for samværet herinde. Jeg har så godt evner og kræfter har ret til forsøgt at give dem et indtryk af Martinus' verdensbillede. Men lad mig slutte med at udtrykke det håb, at denne min gennemgang af hans store kosmiske idémateriale må være en inspiration for dem til selv at gå i gang med studiet af de værker, vi har fra hans egen hånd.